Nu har jeg den naive forestilling, jeg kan stole på dem, der er omkring mig. Allernærmeste. De allernærmeste. Det forstår du. Skulle udstille i boghallen jo. Jeg kom bare gående forbi tilfældigt. Fik et tilbud om en kop kaffe, købte en god bog. Rødte rummet. Ja, det er meget normalt. Det læste man altså, det hvilke holdninger man havde dengang, ikke? Der var alle mulige mennesker. Man læste også Hamsun, som var noget helt andet, og så videre, og så videre. Man læste også sådan relativt højere intellektuel litteratur fra 30'erne, og man læste også Tom Christensens Hærværk, og man læste en hel masse i det hele taget, så jeg var litteraturuddannet. Og så kommer jeg ind i bogcaféen, køber den bog, og så får jeg så at vide, at det er for en bogcafé, men fint nok, jeg er et åbent menneske. Og jeg fortæller om min far, og så videre. Jeg er et åbent menneske, det var en svunden tid. Jeg får en kop kaffe, en skåret kop, 2 rare mennesker. Kolonihave, måske. Rare mennesker. Det er enige om, at jeg skal udstille. Og får en udstilling, fordi at det kunne jeg godt lide, fordi jeg var inden for psykiatrien og fik overførselsindkomst som bruger af psykiatrien jo, og måtte godt tjene ved siden af på at sælge malerier, og de gik som varmt brød dengang. Der var mange, der synes, jeg var dygtig. Det var altså ikke bare, fordi det var en psykisk person, der havde lavet det, eller fordi de vidste, hvem jeg var. Absolut ikke. Og det var faktisk alle mulige mennesker, der synes, det var fedt. Der var meget. Jeg var ret overvældet over, at der var så mange, der ville købe dem, fordi nu er der ikke nogen, der vil købe noget som helst af det. Og nu er det ikke interessant, at det hverken liket på sociale medier eller noget som helst. Det er way out, altså. Så enten er folk ændret smag, eller også kunne alle dem, der har købt det, ikke lide at sige, at de ikke kunne lide det alligevel. Om det skulle blive penge værd. Okay, mine spekulationer. Og så blev jeg ringet op et stykke tid efter, jeg har fået udstillingen op at køre, af en avis. Gammel dansk københavnsk avis. Den der avis, der var i den anden retning, når de satte sig i salen. Dem, der ikke sad til venstre for. Og så var der nogle andre, der sad på den anden side, når man holdt møde i, tinget dernede ved Gadekæret. Og så var der salen der, så dem, der satte sig modsat hjemmet. I var jeg for uintelligente, jeg skal virkelig, virkelig komme små hej. Dem, der sådan lå inde i, var det Bredgade eller et eller andet, der sad i den anden retning, som ikke var socialister, det var noget, der kom senere, men som var i den modsatte retning af dem, der sad til venstre, som kom over fra et andet sted, hvor de levede meget af landbrug og produktion. Og det var så den avis, sådan lidt guldindbundet der, sådan fine gamle bogstaver der, helt tilbage til et eller andet. Det er en meget gammel avis, men ikke lige så gammel som. Og de spurgte så, de ringede til mig, åbenbart, de havde fået mit efternavn, og måske også min fars efternavn, når han var død og så videre. Og spurgte, om jeg ikke kunne tænke mig at komme derned og få taget nogle portrætfotos og nogle billeder, selvfølgelig også af malerierne, og komme lidt i deres blad, fordi at de synes det var så spændende ved den her bogcafé, som de egentlig ikke troede fandtes. Og jeg går ned og spørger jeg er sådan lidt psykisk, og jeg gemmer mig måske også en lille smule måske lidt i, at jeg ikke rigtig kan gøre for det, fordi jeg er så skrøbelig og spontan, så jeg ikke rigtig altid ved, hvad jeg laver. Og jeg får at vide af min rådgiver dernede i psykiatrien, han synes ikke, jeg skal misse mine chancer for at komme ud på tingene, og det er smukt og flot, og jeg skal være stolt af, at jeg får lov til at udstille. Så han vil bare anbefale mig, at jeg skal i forbindelse med kommunen, så skal jeg bare lige kontakte dem omkring, hvad jeg stiller og så videre. Så der er ikke noget der, bare roligt. Men jeg er jo stadigvæk den svage part. Altså jeg er den svage part i og med, at jeg er det svageste led. Forstået på den måde, at det er jo nogle andre, der kæmper deres supermagterkræfter hen over hovedet på mig. Det må vi blive ved med at huske, fordi jeg stadigvæk rent juridisk set er det overfor dem. Og det er jeg jo også. Og det er jo ikke, når jeg siger det humoristisk, så må man jo ikke tage mig ilde hjælp. Og det der så, så trækker jeg lader billederne hænge. Jeg tager faktisk ikke parti på den måde, og verden ser helt anderledes ud på det tidspunkt, ser verden anderledes ud. Så jeg siger fra over for den her avis, og siger måske også midlertidigt fra over for psykiatrien, fordi jeg føler ikke, der er nogen, der ser stole på. Jeg får sådan lidt, jeg gider ikke være med-agtig flip, og begynder at udstille lidt i vores lokale eller kulturhus og lidt café og sådan noget, fordi jeg synes efterhånden, det virker, med min paranoide personlighed, synes jeg, det virker lidt konspirerende. Og så, men der er stadig masser, der gerne vil købe mine billeder. Og vi får også rådhuspandekager og så videre derinde på den årlige udstilling derinde, ikke? Med den gale streg. Ikke den gale pose, den gale streg. Og det så, sådan igen, ikke? Altså, og så går der lang tid, så holder jeg op med at male, og det gør jeg i og med, at tingene bliver opløst, psykiatrien bliver opløst, det er sat for ældre mennesker. Det var så 18-30 år, jeg så sådan nogle meget gamle mennesker som os, og det tror jeg også er gået i opløsning. Og hvad er det så nu? Så ved jeg i hvert fald, at min mand han arbejdede på den her kutter her i Københavns Kommune, som så sejlede ud med sindslederne, som skulle have lidt frisk luft og lidt styr på livet og komme ud og få nogle andre indtryk fra deres bosteder.
Men på grund af præsteudviklingen, så en forfærdelig sag, som jeg ikke har lyst til at sige min mening om, fordi der er så mange ting, der er gået galt, og man ikke kan udpege en enkelt person, jamen så var der jo meget fokus på det, og så skulle der, med hensyn til besætning, så måtte, min mand, han må ikke være der. Og det var, at den simpelthen faktisk måtte kunne slet ikke eksistere mere. Der var simpelthen ikke nok. Min mand er sejlkyndig, og det kunne han også godt bevise med sine papirer og så videre, det kunne de andre også. Men det var simpelthen, problemet var ikke, at han ikke var sejlkyndig, og at de ikke var glade for ham, og han ikke var god til at tale med folk, og han ikke havde det rigtig godt på det tidspunkt, og han ikke var dygtig og vældig og alt muligt. Problemet var simpelthen ikke hans, og det var heller ikke ham, der var lederen i det, ham skiberen. Problemet var simpelthen, at der ikke var nok penge, og der ikke var nok besætning. Altså der ikke var nok til at, som jeg forstod, som jeg har forstået historien, var der ikke nok mennesker til til at være på den her kutter her, som var sejlkyndige. Så det var ikke forsvarligt nok, og derfor lukkede det ned. Og samtidig med det, så var der flere ting, der lukkede ned. Jeg siger ikke, det var derfor, at hele psykiatrien sejler, eller hele psykiatrien er gået bag om dansen. Det var bare en lille del af det. Og der var masser af diskussioner og så videre, og der var en socialchef, som lige pludselig så ud, som om han havde noget andet tøj på, og som ikke måtte op det, hvor kom han fra, tænkte vi, og der var en borgmester udefra, så det, hvad har han med sagen at gøre? Og nogle damer i den her socialpsykiatri, nogle af dem, der arbejdede der begyndte at blive meget bange og nervøse, så stikke hovederne sammen, at der rendte en socialchef rundt, som så ret forskrækket, så ud, som om han havde holdt ret meget øje, og begyndte at spørge mig, sådan, om det var mig, der havde tegnet og malet de ting der. Det var sådan en fredagscafé, vi havde, sådan noget med digtoplæsning og sang og sådan noget fra dem, der brugte stedet, ikke? Og der var meget utryghed, og så efterhånden så begyndte tingene jo altså at gå, så gik vi sjovt nok alle sammen hver vores vej. Jeg begyndte også at være jaloux, altså at forstå mig ret på unge, spændende, nye punkersjæle, som var yngre og mere spændende end mig. Og så tænkte jeg, jeg var også være, og så videre, så jeg havde inden for vores egen psykiatrikunstretning, så var jeg også lidt outdated i forhold til, at der kom nogle nye indie-piger, som havde det rigtig svært, og som også måtte gå deres vej, fordi det hele lukkede. Og det var bare ærgerligt. Og så det var så en af tingene der omkring, at det ligesom lukkede ned, og der var bare en brik i et større puslespil omkring, altså som gik i stykker. Og det var bare en af delene. Og så min mand prøvede at skælde ud, og jeg prøvede også at skælde lidt mere ud. Jeg var sådan lidt mere, jeg turde ikke så meget som ham. Og jeg ved også, at der var en engelsk fyr, eller i hvert fald engelsk talende fyr, som havde nogle problemer ved, at han måske har været homoseksuel i sit eget land, og han havde også lidt mange tatoveringer, han var lidt kraftig og trænet, og han var meget følsom faktisk, at ringe i næsen og tatoveringer, og så måske skræmmende ud, hvor man var blidheden selv, han havde boet i Blågårdsgade som udlænding, som er et meget rummeligt sted jo, men han var fra psykiatrien og udlænding, homoseksuel og meget bange for det hele, og angst og alt muligt, og havde det svært, selvom han ville blive rummet, så blev han alligevel ikke rummet, følte han, og det blev han måske heller ikke. Og han var meget, meget glad for det sted, som jeg nævnte før, altså det der café-stedet der, ikke? Det lyder lidt rodet, når jeg forklarer det. Jeg er stresset, undskyld. Og så han var simpelthen så bevæget og rørt over at være der. Og det var fordi, at han i 10 år havde levet, som man sagde, helt fuldstændig isoleret. For eksempel det også, vi gennemlever nu, og jeg også gennemlever nu, i Blågårdsgade på Nørrebro. Og han var, altså ikke fordi han ikke var mandig eller noget, men han tudede simpelthen af ren fuldstændig sammenbrud. At han var brudt ned. Han var fuldstændig ødelagt og brudt ned. Og det var isolationen og udstødelsen, og så kommer psykiatrien. Og han var meget sådan lykkelig over at være der. Og så lukker det også. Og hvordan går det med ham i dag? Ikke? Jeg tænker også, at jeg udleverer folk, og jeg har det dårligt med det. Jeg har det rigtig skidt med det. Og jeg tænker, jeg fortryder det også. Og hvis jeg for eksempel har vist ting, som jeg ikke tænker, der er nogen der. Og så alligevel har jeg gjort det, fordi det er umenneskeligt. Det er bare umenneskeligt. Og jeg håber, på en måde har jeg en idé om, jeg håber på, at man har passet på. Fordi jeg synes, jeg siger, de ting, altså mit formål med det her, det går, at det ikke altid er sympatisk, og det er lidt betænksomt. Men mit formål med det, at det bare ikke er i orden, det her. Og så har jeg jo glemt lidt, hvor jeg har ikke så meget kontakt med folk, så jeg har glemt, hvordan, forstå mig ret, småborgerligheden fungerer. Hvor meget man bliver misforstået, hvis man har haft en gul hue på og skrædet bøsse samtidig med, at man har haft mørk hud og danset lidt rundt og set underligt ud og
og sagt, hej, jeg er indianer til en eller anden fremmed person, og spist en slikkepind og opført sig, som om jeg var 5 år gammel. Altså, sådan har jeg heller ikke opført mig. Forstå mig ret symbolisk, ikke? Og tænker så, i stedet for at folk forstår, når man går meget alene, og det der også er farligt ved det, tror jeg, selvom jeg absolut ikke vil erklære mig selv som værende social, eller klar til at være social overhovedet. Når du går alene, så det der sker også, det er den her oversættelse her, det der er farligt ved at gå alene, det er jo også, at man får en indforståethed med sig selv i og med, og så tror man, at alle andre tænker på samme måde, og at også hinsides sociale medier, som du sidder og ser sådan noget, at du tror, at alle mennesker forstår, hvad du siger på dit eget sprog, men der kan jo godt være misforståelser alligevel, men det glemmer du, når du er så meget alene. Så glemmer du at læse mennesker, du glemmer at forstå deres koder, du glemmer at forstå deres kodex og deres moralkodex, og så kan det godt være, at du med et rigtig, rigtig godt budskab, en god hensigt, faktisk går rigtig, rigtig galt i byen. Så det bliver så mere, og det mest forfærdelige for mig lige nu, det er, at det er blevet så misforstået, så at man næsten, forstår mig ret, har skudt sig selv i foden, og det var absolut ikke hensigten. Og jeg sidder her med en fuldstændig, altså som om at min mave er et glas, der er gået i 1000 stykker, af skam og pinlighed og skræmthed og sådan reality, sådan kunne jeg have sagt mig selv. Problemet er, at alle bier er så chokeret på chok. Og de choks, jeg taler om, så granatchok, de har altså buldret ned over mig og os i løbet af de sidste 7 år. Der har været nogle meget voldsomme ting, som der ikke... Et er, at folk vil høre på det, og det er ikke for at imponere folk, man siger det. Et andet er, at man overhovedet kan få noget hjælp til det, andet end medicin. Og så bare se at komme væk og tage noget medicin. Det kan jeg ikke. Så man er jo helt... Dels er man nok rimelig velbegavet, men samtidig så tænker man ikke nok over konsekvenserne af at sige så alvorlige ting. Og jeg har ikke formlen på det. Og jeg har ikke de mennesker, jeg kan sige det til. Og jeg ved stadigvæk ikke, hvem der har hørt, og hvordan det bliver taget op. Og jeg aner slet ikke, om det skader eller gavner mig. Men summa summarum, så skal det her frem i lyset. Og det er så fuldstændig 120% af, urimeligt og uretfærdigt og uhørt og uanset formen, så er det her så uacceptabelt og ulovligt. For at sige det rent ud af den danske stat. Ganske enkelt. Og that's it. Og det er mit faktum, og det holder jeg ikke op med at have som faktum. Og der bliver jeg mere og mere sikker i min sag. Og faktisk så sikker, så jeg kan holde mig selv ud, selvom jeg ikke altid kan det alligevel. Du taler fra et hjerte, men du taler også nogle gange så den skræk, du render rundt med, og det chok, det kan transformeres til, i hvert fald et håb kan det transformeres til, at du kan hjælpe og forbedre, og altså forstå mig ret hele, ikke fordi du har storhedsvandet, men fordi at du bliver nødt til at bruge de her erfaringer til et eller andet. Du skal fortsætte i live, du skal fortsætte med at være i live om på det her, så er du nødt til at finde en måde at bruge det på. Ellers så bliver du meget syg, eller så dør du af det. Og det mener jeg. Og så er jeg bare forskrækket over den danske stat fra kirke til hospital og andre ting. Og det holder jeg heller ikke op med at være. Og det er der en grund til.